Hvordan er det at se sin holdkammerat blive ramt af den ene skade efter den anden? Ja, det er ikke sjovt. Vi ved jo selvfølgelig, at der kommer skader i løbet af en sæson. Og at vi lige pludselig skal rammes med så mange alvorlige skader på samme tid, det tror jeg aldrig, jeg har oplevet før i nogle klubber. Og det er selvfølgelig ikke kun for os som hold pisse irriterende, men også for spillerne. Det er jo utroligt surt for spillerne, som er ude i lang tid, så det er rigtig frustrerende. Ja, men det er selvfølgelig frygteligt at se på så mange alvorlige skader på så kort tid, og jeg ønsker selvfølgelig min holdkammerat rigtig, rigtig god bedring. Vi er lidt hårdt ramt for tiden, altså holdet er skader, men vi må kunne klare det uden dem, der er skadet. Men jeg er selvfølgelig rigtig, rigtig ked af det for deres vegne og fansens vegne og spillernes vegne. Det er aldrig rart. Altså, nu har jeg selv lige været ude i over et halvt års tid, ikke? Så det er sgu noget lort, for at sige det rent ud. Altså, det, jeg føler med dem alle sammen, ikke? Og altså, specielt Yusuf, Cornelius og Danny, som er ude i så lang tid, at de nok misser EM, ikke? Det er noget mega lort. Altså, det er det eneste, man kan sige om det. Og det er jo utrolig ærgerligt, fordi det er jo vigtige spillere for holdet. Altså, så man kan jo godt mærke det. Så det er, altså, der er ikke så meget positivt at sige omkring det, udover at vi selvfølgelig ønsker dem en så god genoptræning som overhovedet muligt, og håber, at de snart vender tilbage. Og så må vi andre jo give den en ekstra skalle imens, ikke? For at prøve at dække ind. Og skader er selvfølgelig noget, der altid kommer ubelejligt, men hvilken betydning får det for jer i den situation, I er i netop nu? Forhåbentlig ingen. Men vi må også sige, at det er selvfølgelig nogle af de spillere, som har spillet rigtig meget, som er ude med skader. Og som du selv siger, så er der ikke nogen skader, der kommer belejligt på nogle tidspunkter. Så må vi jo vente om at sige, at vi har stadig en masse dygtige spillere i truppen, som må træde ind i deres sko. Og ja, det er jeg også sikker på, at det skal nok gå. Hvordan kan man støtte sine holdkammerater, der så må se til for sidelinjen rigtig længe? Jamen, det er selvfølgelig lidt svært. Altså, vi må ja, det er meget svært. Altså, vi må bare være til stede for dem. Hvis de har brug for os. Nu har det selvfølgelig ikke været så meget på anlægget, efter de blev skadet. Men når det kommer tilbage, så må vi være der for dem. Hvordan kan man som holdkammerat støtte op, når de skal igennem sådan en lang genoptræning? Det er noget, du også selv har prøvet. Altså, jeg ved, at Cornelius godt kan lide at spille FIFA Battlefield, så det er nok derhjemme, man skal sidde lidt og hygge med ham og få nogle kampe. Han kan godt lide at være Real, ved jeg. Han fik tæsk her forleden, hvor han tog Real. Daniel skal også spille FIFA. Han er bare for god, så ham gider man ikke rigtig spille mod. Han må passe sig selv, og Yusuf, han er glad for shawarma. Så det kan være, at jeg møder ham på Nørrebro. så må vi snuppe en shawarma på krykker, hvis det er det, der skal til. Det er vigtigt at holde humøret op, når man er skadet. Kampen sparkes i gang af Unibet.